Jeg tror først, at jeg får øje på en. Okay, lad os have en konkurrence. Hvem der får øje på Komodo-piraten først? Jeg har valgt medium trek, som er små 3 km. Og den vil tage omkring en time, og så håber vi virkelig på, at vi kommer til at se nogle Komodo-piranha. Han siger, at der er sådan cirka 80% chance, så det håber vi meget på.